1 og 2 og 3 og 4. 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 2 til, så er det dig. Sådan, den anden fuld. Hvad er dit navn? Mit navn er Signe Ahlefeldt. Træk vejret ind. Hvorfor er du her i dag? Jeg er her, fordi jeg elsker folket og landet og dem, deres kongelige højhed. Hey, det skal mere være... Og dem, deres kongelige højhed. Det må ikke blive kedeligt. Vel? Nej. Vi spørger til far. Kom nu, det skal nok gå. Goddag. Hvor ser du hen? Jeg ser ham i øjnene. Hvem ser du i øjnene? Jeg ser prinsen i øjnene. Ja. Det bliver nemt, han er smuk. Jeg tror, den er smuk. Det er da klart, det er jo prinsen. Tina? Forestil dig, hvor stolte de bliver derhjemme. Alle kommer til at tale om dig og prinsen. Om Signe og prinsen. Det her kommer til at ændre alt. Nu vil de huske på, at vi findes. Det vil du minde dem om hver eneste dag. Min far er adelig. Opvokset på Rygård. Efterkommer til lensgreve Ahlefeldt. Søn af pastor Ahlefeldt. Så danser I. Og det første her, du kommer helt tæt på prinsen. Det er det hele handler om. Du skal helt tæt på ham. Kom. Undskyld. Goddag. Skete der noget? Tina? De har lavet lidt ændringer derinde. Det er dansen. De har forkortet den med 16 takter. De har lavet dansen om. Det er jo ikke det, vi har forberedt. Nej, vi må øve det igen.
Hvad sker der? Jeg er ked af det. Jeg kan ikke finde ud af det uden musik. Nej, men der er ikke noget musik, okay? Det går ikke. Hey. Hey. Du er for langt væk. Ja, jeg ved det godt. 16 takter tager de, og de tager vores mad, og de tager vores jord. Det er det eneste, de kan finde ud af.